Hej så, velkommen tilbage til The Gaming Unipony. Og jeg spiller Surgeon Simulator fuld version. Og det her, det er toren. Og vi... Vi skal bare i gang med at spille. Let's go. Hej Bob. Godt at se dig. Okay, jeg får ikke noget svar, hva'? Hvad? Ja, oh my god, hvad er det? Okay. Og så røg den væk. Der er noget herovre. Hvad er det? What? Hvad er det? Er det en laser? Okay. Det er en laser. Cool. Boom! Okay. Ah! Sluk! Så slukker man den. Okay. Jeg tror det her bliver ret svært. Den gik op. Hvor skal man så skære henne? Der skulle også noget der. Vi skal der. Fuck. Oj! Wow, skills, hva? Jo, for satan! Sådan gør man det lort. Hvor er den grønne? Den er der. Oh yeah. Hvad er det her, mand? Oh shit. Oh fuck. Hvor fuck er den blå? Hvor? Taxi. Klamp op. Hvad? Værsgo. Den er så sød. Det synes den klæder dig helt vildt. Er det mave eller hvad? Jeg ved ikke hvad det er. I hvert fald ikke særlig lækkert. Oh yeah. Okay, nu sidder min hånd fast. Satan. Man. Jeg hader mit job. Værsgo, Bob. Her er lidt mere af din lever. Nej, det er ikke lever. Upsi. Sådan der. Ja. Yeah. Værsgo. Nej, du går fandme ikke ned igen. Det fucker af. Det gør du bare. Over til Bob. Ja. Nå. Synes vi skal skære med den her seje en her. Ja, den er også sej, men den her er lidt sejere. Ja, den er også sej, men jeg gider ikke til at tage den. Og daddy is in here. Yeah. Jeg ved bare lige, hvordan man gør det her lortjob. Eller, jeg får jo okay penge for det, hvis han ikke dør. Så, ja, Bob. Jeg synes, vi har været meget igennem. For satan. Det er noget af det klammeste, jeg nogensinde har set. Undtagen lige den der. Ligner en anden lort. En klam stor snegl. Hvorfor rører jeg overhovedet ved den? Nu skal du bare ud. Der er ikke noget galt. Okay. Hvad sker der? Har du set hvor klam den er? Okay. Yes. Første. Det er ude. Væk. Det er ulægt. Hvor jeg dig out. Med en shit. Fucking ske, altså. Fucking ske. Og se min ske, hvor syg den er. Fucking ske power, mand. Overpower med ske. Fucking ske. Endelig vandt jeg! Fucking lort, mand. Shit, mand. Næste gang bliver det hjerne. Når vi ses næste gang i The Gaming Unipony. Ses.